手机不设防影片中记录了一群丹麦大学的学生所进行的一项社会行为实验。一开始，他们请专业的 IT 小组制作了一个免费的手电筒 App， 并将这个 App 的权限设定包含摄影、获取并存取相簿中的相片、GPS 定位、麦克风收音等。App 制作完成后，请路人下載試用。Jeg vil egentlig høre, om jeg kan bruge jer som sådan en slags testtelefon. Okay. Du kan egentlig bare installere den, hvis du trykker på ja. Hvis du vil trykke på den og installere den. Og så er det den, jeg installerer? Ja, så installerer du. Ja. 大多数的丹麦民众都不假思索地同意每个权限的要求，只是没想到这简单的下载动作却有着意想不到的结果。数日后，制作单位竟透过手机 GPS 定位找到使用者的家，并上门拜访。Nu må vi se, hvordan de reagerer. Ja, det er jo lidt grænseoverskridende. Det er det. Det her. Godmorgen. Billeder, du kan kende? Jeg stoler ikke på jer. Jeg kender jer overhovedet ikke. Så at I kan komme ind og se mine ting, det er bare uhyggeligt. Jeg er sådan helt, jeg er bange. Jeg er bange for, at lige pludselig kommer ind i mine ting, og som holder øje med mig konstant, og hvad laver jeg nu, og optager mig der, og jeg er der, og jeg er der. Jeg kan slet ikke lide det。除了 App 定位功能泄露行踪外，还有其他更令使用者吃惊的潜藏危险，他们都感到非常恐惧及愤怒。Hvis jeg trykker på den der, så vil din sms-besked komme frem. Okay. Og du kan faktisk også give os lov til at bruge dit kamera og din mikrofon. Okay. Så vi kan optage via din telefon, uden du opdager det. Okay. Jeg har faktisk tit savnet en flashlight, så den er jeg ret glad for. Kan du bare være happy nu her? Ja. Jamen, Det går nok langt ud. Så her, hvis jeg går ind og kigger her, der ligger så dine beskeder her. Ja. Det er så nogle gamle nogen, der ligger her juleaften. Ja. Klikker over her, nu er det ikke fordi, vi skal vise en hel masse ting. Så er det nogle billeder, du kan kende på din telefon. Ja. Så er man ligesom fanget i det her, i den her verden, hvor du ligesom kontrollerer mine ting. Det er godt nok, det er tankevækkende, helt vildt, at det er bare det, man sidder og klikker efter. 在数位时代，手机已经完全改变我们的生活方式。只是在我们享受便利的同时，麻烦也可能找上身。大家可要小心提防恶意程式的攻击哦。